Velkommen til denne tekniske guide om HP ProBook. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres HP ProBook larmer som en gal og bliver overophedet. Dette skyldes ofte, at blæseren er tilstoppet med støv eller snavs, hvilket forhindrer korrekt luftstrømning. Hvis problemet ikke bliver løst, kan det føre til alvorlige skader på dine interne komponenter, hvilket kan være dyrt at reparere. For at udføre reparationen skal du bruge en lille S-kronerugetrækker, en pincet, trykluft til rengøring og en blød klud. Start med at slukke din enhed og frakoble strømmen. Vend din HP ProBook om og find S-kroneruerne, der holder bagsiden på plads. Brug S-kronerugetrækkeren til at fjerne disse S-kroneruer og læg dem et sikkert sted. Når bagsiden er fjernet, kan du se ind i enheden. Blæseren er normalt placeret nær den ene side, og det er her, du skal fokusere. For at få adgang til blæseren, skal du muligvis afmontere nogle kabler. Vær forsigtig, når du trækker dem ud, og husk, hvordan de skal sættes tilbage. Når du har lokaliseret blæseren, kan du bruge trykluft til at fjerne støv og snavs. Sørg for at holde spraydisen i en passende afstand for ikke at beskadige komponenterne. Hvis blæseren er meget beskadiget, kan det være nødvendigt at udskifte den. Fjern S-kroneruerne, der holder blæseren fast, og løft den forsigtigt ud. Sæt den nye blæser på plads, S-kroneru den fast, og tilslut kablerne igen. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk, at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alt er samlet igen, skal du sørge for at stramme S-kroneruerne på bagsiden og tænde enheden for at kontrollere, at blæseren fungerer korrekt. For at undgå, at problemet opstår igen, er det vigtigt at rengøre din enhed regelmæssigt og sikronere, at den står i et godt ventileret område. Undgå at blokere ventilationsåbningerne. Overvej at bruge en blæserdæksel for at forhindre støv i at komme indisk. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.